Hobro røg ned på sidstepladsen i Superligaen efter sidste runde, og lørdag går turen til hjemmestærke Sønderjyske. Er der noget, der taler for oprejsen til Allan Kuhn & Company, Emil? Det tror jeg ikke umiddelbart. Jeg ser Hobro som et af de svageste hold i Superligaen PT, og som du siger, Sønderjyske er meget stærk på hjemmebane, hvor de har vundet 7 af de seneste 9, 6 af dem til 0. Et tallet. Du får et bedre odds på, at Sønderjyske scorer mindst 2 gange, du får på hjemmesejren. Hobro har indkasseret mindst 2 mål i alle 7 kampe. Det er altså mindst 2 mål af Sønderjyske.